Jeg har lige haft en fantastisk glæde at holde foredrag for en virksomhed som optakt til deres julefrokost. Og vi er jo i den tid, hvor det er jul, men vi nærmer os også starten af 2018. Og så kom jeg til i bilen og tænkte på, der bliver garanteret holdt en masse kick-off derude i starten af 2018, hvor der bliver holdt snak om, hvordan 2017 gik, og hvilke tal vi nåede, og hvilke præstationer vi nåede, og hvad vi skal nå i 2018, og hvordan vi skal vækste, og markedsandel, og organisationsændringer og ting og sager. Og så slog det mig, hvor mange timer og hvor mange kræfter, der bliver lagt i at holde sådan nogle kick-off. Jeg har jo selv holdt adskillige og været til, jeg ved ikke, mange hundrede, er lyst til at sige, fordi jeg har arbejdet i salg. Det slog mig bare, hvad hjælper alle de fantastiske, gode og dyre kick-off, hvis vores samarbejde i vores respektive virksomhed virker af helvede til. Derfor har jeg besluttet mig for at lave et foredrag om enagrammet, men hvor vi kigger på, hvilke talenter typerne bringer til samarbejde i 2018, og hvorfor vi nemmere når vores mål, hvis vi forstår hinanden noget bedre. Så håber du kunne tænke dig at høre om det, og give mig et kald, hvis det har din interesse. Ha' en dejlig aften. Hej.